Vi skal blive siddende på jeres hjerter resten af livet, mand. Vi får 5 børn, I får 1 og 2. Om 10-15 år, så er der flere pakker, end der er danskere i det her land. Ja, Rasmus! Fød lidt børn, mand! Jeg er lige blevet gift, jeg skal så 5 børn i morgen. Gå og fød flere børn, mand! Danskerne er 5 millioner, vi bliver snart udryddet, mand! Kig på svenskerne, kig på nordmændene, kig på finnerne, mand! Vi er flere millioner, mand! Vi er i et samfund, der ikke laver, I ligger og boller dyr. Det er derfor, I ikke har fået børn, mand! Har du brødre? Har du søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre, mand? I forældre, de knæpper dyr, mand! Det er derfor, de knæpper hinanden. Du giver dig en bror og en søstre, mand! Vi er kun 5 millioner, I bliver aldrig mere, mand! I skal fucking skamme ud! Du får en søster igen! Du får en søster lige om lidt! Lille luder! De vokser det igen! Du får en søster! Søster! Ikke en brønd! Det er dansker fint! Danmark for danskere! Fuck de mor, mand! Det er ikke Danmark, det er Ja, det er Danmark! Det er Pakkerland! Det er Pakkerland! Altså, hvorfor skal jeg tilføje noget? Det er bare, hvad fanden kommer der så? Det er Pakkerland, det her! Lov til jeres land! Du får pakker, forstår du det? Lov til jeres land, mand! Nah, hvad fuck er du, mand? Lad fuck også, du går skide på, mand. Du fucking ved svin, mand.